Mit navn det er Morten Aagaard, og du lytter til det, der lige om lidt bliver til Homostorier. Homostorier er en række af fortællinger, og det, der binder dem sammen, er, at de er fortalt af mennesker, som på et eller andet tidspunkt aktivt har taget stilling til deres seksualitet. Jeg har lyst til at fortælle historier, og jeg har lyst til at høre historier. Og det er det, der er grundtanken i den her podcast. Alle mennesker har en god historie, der bare venter på at blive fortalt. Homostorier ser dagens lys 1. maj, og her vil du kunne høre 3 historier. Den første episode, den handler om Britt. Episoden hedder Jeg er mere end hende med brysterne. Min karriere kunne have set anderledes ud, hvis jeg var blevet i Litauen. Der kunne jeg have fået et job over. Jeg kunne have tjent nogle fornuftige penge igen i en alder af start 30'erne og levet det der vilde liv med en stor bil og champagne, men jeg vil aldrig nogensinde have kunne være homoseksuel derovre. Ikke åbenlyst, og den pris vil jeg ikke betale. Altså, jeg er jo ikke tilhænger af, at man siger, hej, jeg er Britt, og jeg er lesbisk, eller at lesbisk skal indgå i enhver sætning. Men hvis det stadigvæk er så interessant, hvis det stadigvæk er noget, som man har brug for at snakke om i krogene, jamen, så er jeg stadigvæk nødt til at tale om det. Og sætte ord på, at det er det, jeg er. Take or leave. Men jeg kan da godt blive irriteret over, at jeg ikke bliver husket som Britt, hende den dygtige projektleder, eller Britt, hende med de sjove briller. Men det er, hende er den lesbiske. Fordi jeg ved jo, at jeg har nævnt det for kolleger i, forstå mig ret, fortrolige sammenhænge, eller der, hvor det gav rigtig god mening, når min ekskæreste, hun, bla bla bla. Og det har været der, hvor jeg, altså det er der, hvor jeg har givet udtryk for det, og alligevel bliver det the good history, som man ligesom bærer hele vejen rundt i sådan en organisation. Men jeg ville da have foretrukket at være Britt, hende den dygtige. Den anden historie, den handler om Per. Den hedder Jeg står ved det, og sådan er jeg bare. Jeg er sådan. Jeg lever mit liv sådan. Altså min mor var jo skrækslagen, før jeg skulle springe ud derinde, for hun har jo hørt alle de historier fra hendes bror, var soldat og var på Næstved kaserne, hvad der skete med dem, de fandt ud af, der var til mænd. Ikke? Altså det var de frygteligste ting. De blev lagt op i en vaskekumme, så blev de vasket med skuresvampe. Altså, og prøv at forestille dig at blive vasket af skuresvampe med af ens soldaterkammerater, bare fordi man er til mænd. Ikke? Det var fuldstændig åndssvagt, men det gjorde man jo, for det var unormalt dengang. Den tredje episode, den hedder Jeg kan ikke ændre spillereglerne, og den handler om Anders. Når alt kommer til alt, selvom jeg i perioder godt kan være træningsafhængig og få dårlig samvittighed, så har det bare givet mig så meget. Altså både kropsligt og mentalt, og det er også som om, at det kan overføres på andre steder i livet, ikke? At man lige pludselig får mere energi og overskud, og man får mere selvtillid. Men igen, der er jeg selv blevet ekstremt forfængelig, og når jeg skal tage billeder til min Grindr-profil, så er det sådan lidt den rigtige vinkel, og hvor ser brystet størst ud, og hvor ser numsen bedst ud, og jeg bliver sådan ekstremt selvoptaget. Ikke? Så jeg er faldet lige den der fælde med de der kropsfiksering, som alle andre siger, altså det sker også for dig, og sådan noget. Altså den er jeg jo faldet i, med begge ben. Jeg vil sige det sådan, at når jeg er super trænet, så får jeg simpelthen så meget opmærksomhed ikke? Fra fyre, både på nettet og hvis jeg går i byen, at det giver sådan et rush, det giver sådan et boost, som jeg aldrig har prøvet før. Altså det er sådan nogle helt andre typer, der henvender sig til mig, og jeg har et meget bredere udvalg lige pludselig, og det er nogle fyre, der før var helt ude af min league, hvis man kan sige det på den måde. Ikke? Altså fyre, hvor jeg før ville tænke, de er overhovedet ikke interesseret i mig. Men lige pludselig, så åbner der sig bare en helt ny verden. At tage rundt og besøge de her mennesker har betydet enormt meget for mig. Jeg har fået stillet spørgsmål ved nogle af de opfattelser, som jeg har. Den måde, jeg lever mit liv på. Den måde, jeg ser verden på. Og jeg håber, at det også kommer til at ske for dig.
Allerede nu har jeg en hel række idéer til fortællinger. Men selvfølgelig vil jeg gerne høre din historie også. Derfor kan du finde os inde på Facebook. Herinde kan du blande dig i debatten, men du kan også fortælle din egen historie. Vi glæder os til at høre din historie. Og det kan handle om alt muligt. Som jeg plejer at sige, så skal det her være fortællinger, hvor seksualitet har betydet noget, eller ikke har betydet noget. Har du været et sted i dit liv, hvor du troede, at din seksualitet ville betyde en ændring, men den faktisk ikke gjorde det, så er det den historie, vi gerne vil høre. På samme måde som vi enormt gerne vil høre en historie om de steder, hvor seksualiteten rent faktisk betyder en forskel. Husk, at vi tror på, at alle mennesker har en historie, der bare venter på at blive fortalt. Det kan være glade historier, det kan være triste historier, det kan være morsomme historier, og det kan være eftertænksomme historier. Ligegyldigt hvad, så klik ind på Facebook og fortæl din historie. Fra 1. maj vil du kunne høre podcasten på vores hjemmeside. Den hedder radiodrama.dk/podcast. Vi vil også lave links på Facebook, og du vil selvfølgelig også kunne finde os via iTunes og SoundCloud. Homostoria er et kærlighedsprojekt. Det er produceret af teatergruppen Talent 1 for radiodrama.dk. Nu er vi i gang. Det er nu, vi starter. Og jeg glæder mig endnu mere til 1. maj, hvor jeg skal præsentere de 3 første historier for jer. Derefter vil der komme en historie en gang om måneden. Og jeg kan allerede nu sige, at I kan godt glæde jer. Indtil vi høres ved, så pas godt på jer selv. Mit navn, det er Morten Aagaard, og det her, det er starten på Homostoria.